Vi går op. Jeg skal lige finde det rum. Der var det. Hallo. Tom. Hey, må jeg få admin? Hallo. Hallo? Er du der også? Nej. Her? Store John, lille John. Sejler. Hallo. Altså. Hej. Godt. Kan de have en lille joke? Hey, kan I også gå lidt pæk? No. Skal de have en lille joke? Kan I Skal gå vi- til joint? Men skal vi drikke shots sammen? Jeg sejler der. Hallo. Børnene, de får lov at sove sammen i dag, du ved, de sidder i pyjamas, der kom, vi hopper ind på Mumble. Hey, er du pædofil? Jeg kan godt lide pædofile mennesker. De er rigtig flinke. De minder mig lidt om Osama Bin Laden. Hej. Han er også sådan en pædofil en. Mig? Nej, ikke dig. Siger dig. Hej. Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Det er nice, mand. John, jeg sagde ikke dig. Skal vi push top? Push? Push? Ja, kom her. Jeg skal fandme Han- give dig han- et pus, kan jeg. Jeg tror, Nej, det er seriøst, altså. han siger push. Push. Hvem er det, der sidder der og altså... Det laver er random? lille John, der står John. Hej. John, Lille John, og så er Han der siger fætter push også. shots, han er også med. Hey. Og så der kan optage det. Vil I gerne bande mig? Prøv så stille du lige igen der, var taste me, du ved. Jeg skyder bare lige. Det er godt lige sådan dernede. Pew, siger det. Gutter? Vil I gerne bande mig? hallo? Hallo? Ej, jeg er sgu ikke ligeglad. Hvad laver I heroppe? Kan du godt lide mig? Ja, Og så fyrer du bare en random ulti af. Sådan. Så gør det. Spiller vi LOL? Lol. Ej, vi spiller hånd. Må jeg være med? Pas. Hallo? vi sagde ikke om, at vi har et pas. Jeg har et pas. Hvorfor tror du ikke, jeg har et pas? Bare fordi jeg er banner? Er det derfor? Og Hey. der sidst? Jeg er mindreårig. Jeg har ikke pas. Nej, men han tror, jeg er banner. Det er derfor, han ikke tror, jeg har pas. Prøv at se på ham. Hvorfor det, jeg tror, han ikke, jeg kan komme med det fuldskæg? Hey, hvordan redder jeg dig for at drukne? Det ved jeg ikke. Prøv at sige det. Fjerner min fod fra dit hoved. Der ulti er jo bare sådan helt random der. Prøv at se, hvor lidt du mister. Det er ulti der, det er for sygt der. Hey, gutter. Gutter? Hallo? Ikke lige nu. Prøv at se, så bruger han ulti på mig, Tempest. Det er nice. Ind og lav lidt ravage med alle det. Hey, spiller imod Fris? Hvor er det sygt, han gider at bruge hans ulti på det der. Hvem spiller imod? Nej, så dør jeg. Hvad laver I? Hallo? Yes! Han går helt i panik. Jeg sudlede lige kamper. Jeg tror ikke, det gider os mere, John. Og så kodæk, Malte. Vel? Hold nu. Malte, hvor meget mere skal du have på ham der, var det for sygt det der? Altså. Man kan jo ikke have mere nu, jo. Men du har den vildeste HP, Rik. Det er jo for hjernedødt, mand. Niklas? Det går bare... Ja. Hej. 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 Hallo? Ej. Hej. Hej. Ej, det går snart, det gør.